Vi fortsætter med fodboldvideoerne her på kanalen. I dag skal vi lave noget som... det er rigtig, rigtig, rigtig kontroversielt. Og jeg forventer at få en masse dislikes fra folk, der slet ikke er enige. Og det er fair nok, folk ikke er enige, men hvis I sidder og ser den her video her, og jeg laver noget i videoen, hvor jeg tænker, Kraus, det er jeg sgu ikke enig i det der, så skriv en kommentar, hvor I laver et argument mig for, at jeg er helt forkert på den. Og gerne i en okay tone, ikke sidde og svine mig til, og bare lad være med at røre den dislike-knap, bare fordi, at I er uenige. Det er simpelthen, det kan ikke bruge til noget som helst. Jeg vil gerne have en diskussion, og det kan være, at nogen af jer måske endda har en pointe, hvor jeg siger, ved hvad, I har fuldstændig ret. Jeg er enig med jer på det punkt. Så endelig, hvis der er noget, hvor I tænker, Kraus, jeg er uenig, så skriv det, og kom med et godt argument. Og så ser vi på det. Men lad os komme til det. Som I kan se her, så er vi altså inde på BBC's hjemmeside, der simpelthen har lavet sådan en ting her, hvor man kan få lov til at sætte sit årets hold i Premier League. Og det vil jeg selvfølgelig rigtig, rigtig gerne prøve også. Eller undskyld, ikke årets hold, årtidets hold. Så det vil sige, bare lige for at vi alle sammen er enige her, det er fra 2010 til og med selvfølgelig 2019 nu, hvor jeg... Basically sætter jeg scroller hurtigt ned her, sorry. Hvor jeg basically sætter det hold, der igennem alle de 10 år, hvor det er fyldt med spillere, der har været bedst gennem de 10 år, hvis man kan sige det på den måde. Så det er det, vi skal til nu her. Vi kan se her, der er faktisk allerede blevet sat et hold her, og det er pisse, at jeg har set det, fordi nu kommer jeg sikkert til at blive... Jeg kommer sikkert til at få indflydelse på det, jeg sætter. Vi prøver så godt som muligt ikke at få indflydelse på det hold, der allerede er blevet sat, og det er bare mig, der skal lave fuldstændig mine egne tanker og sætte på det hold her. Og jeg vil selvfølgelig, jeg ved godt, jeg er Chelsea-fan, og det lægger jeg ikke skjult på nogen som helst måde, men jeg lover jer at være så objektiv som overhovedet muligt. Jeg kommer ikke til at vælge en Chelsea-spiller, bare fordi at han er en Chelsea-spiller. Jeg kommer til 100% at vælge de spillere, jeg synes, der er bedst, og det lover jeg. Anyways, lad os komme i gang med det. Målmanden her, der har vi altså Cech, Courtois, De Gea, Ederson, Joe Hart, Hugo Lloris og Kasper Schmeichel. Wow, alligevel cool nok, at der er en dansker, der er med på holdet også. Her der føler jeg dog, at den er faktisk rigtig, rigtig svær, fordi... For mig ville det umiddelbart være Petr Cech, fordi for mig er Petr Cech en af de bedste målmænd nogensinde i Premier League. Måske ikke den bedste, men en af de bedste i hvert fald. I hvert fald den bedste, jeg har set. Og De Gea er også derop omkring. Thibaut Courtois har ikke spillet her nok, så ham kan vi allerede udelukke. Det samme med Ederson, ikke spillet her nok. Vildt nok er Ederson på, men Alisson faktisk ikke er på. Men fair nok, Ederson har ikke spillet her nok igen. Jeg vil også sørge for, at det ikke bare bliver sådan, at det er et par... Altså, hvis det er en spiller, der bare har spillet 2 sæsoner, og han har selvfølgelig, det kan godt være, han har spillet godt i de par sæsoner, men derfor er det ikke ensynligt med, at han skal være med på holdet. Jeg går også lidt efter sådan, hvem har spillet med i flest år, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så derfor er det for eksempel sådan en som Petr Cech, der vil slå Ederson. Det kan godt være, at Ederson, nogen må måske mene, at Ederson er en bedre målmand. Det vil jeg ikke mene personligt, men ligegyldigt hvad, selvom han var bedre Ederson, så vil jeg sætte Petr Cech ind alligevel, fordi Petr Cech har været her i flere sæsoner. Og det samme gælder, altså, jeg føler ikke, du kan sætte Joe Hart på overhovedet. Heller ikke Hugo Lloris, målmand. Det er Kasper Schmeichel sådan set også, men for mig er der ikke nogen, der kommer i nærheden af Petr Cech. Og igen, jeg ved godt, jeg har lige siddet og sagt, at jeg ikke vil tage bare ren Chelsea-spiller, fordi jeg er Chelsea-fan, og så den første spiller vel er en Chelsea-spiller, men jeg føler, at her, der behøves man altså ikke at være Chelsea-fan for at være enig i det her. Anyways, vi går igen med en 4-3-3. Jeg ved godt, man kan sætte andre formationer, men jeg føler, at 4-3-3 er bedst, fordi så er der plads til sådan lidt af det hele. Så det, vi prøver at se, hvordan det fungerer i hvert fald. Anyways, vi hopper videre her til en forsvarsspiller. Spørgsmålet er, okay, jeg tror ikke, at der er sådan, at man skal vælge en højreback og en centerback. Nej, du skal faktisk bare vælge 4 forsvarsspillere, så kan du lige så godt bare tage 4 centerbacks, hvis du har lyst til det. De spillere, der er, det er Trent, Marcus Alonso, Azpilicueta, Leighton Baines, simpelthen cliché herfra, Ferdinand, Ivanovic, Kolarov, Kompany, David Luiz, right, James Milner, Wes Morgan, Andrew Robertson, John Terry, Van Dijk, Vertonghen, Vidic, Kyle Walker og Zabaleta. Okay, så der er jo en masse forskellige at vælge imellem her. Der er rigtig mange, der stadig spiller der nu, som er skide gode, men igen også er kommet lidt for sent frem i forhold til, at jeg vil sætte dem på. Lad os starte med dem, jeg synes, der er mest åbenlyse, og det er for mig først og fremmest, lad os lige sætte dem i midten, bare fordi så giver det mest mening. Det er altså Vincent Kompany, og det er John Terry. John Terry er nok en af de bedste forspillere of all time, og han har vist det igen i det her årti her, der vandt han både i 2014-15, og han vandt også i 2016-17. Jeg kan ikke huske, om vi nåede at få... Hvornår fanden var det, vi vandt den før 14-15? Det kan jeg faktisk ikke huske nu. Jeg kan ikke huske, om det var 10-11, vi gjorde det. Hvis det var det, så har han jo så også sjovt nok vundet en ekstra Premier League-titel. Han har også vundet FA Cup, League Cup.
Han har vundet det hele, basically. Selvfølgelig, John Terry giver rigtig god mening. Kaptajn for Chelsea igennem sindssygt mange år, og præsteret på det allerhøjeste niveau. Så for mig er det absolut ingen tvivl om, at han selvfølgelig skal spille med der. En anden spiller, der også uden tvivl skal være med, det er altså Vincent Kompany fra Manchester City. Kæmpe fan af Vincent Kompany. Den mand, hvad han ikke har betydet for City, er, altså det kan slet ikke beskrives med ord. Nok en af de allervigtigste City-spillere of all time, specielt her på det seneste, nu hvor de sjovt nok er blevet til et godt hold. Så Kompany for mig er en selvfølge at være på der. Nu kommer vi så til det lidt mere svære her, fordi der skal vælges to flere spillere, og den er rigtig svær. Den åbenlyse for mig er at gå med Virgil van Dijk, og jeg ved godt, at jeg sagde det der med, at man skal passe på med ikke at tage nogen spillere inden, bare fordi de har gjort det godt i et par år. Det skal være nogen, der har gjort det godt gennem flere år. Men for mig er Virgil van Dijk sådan en god spiller, at jeg kan næsten ikke undvære ham på det hold her. Også selvom det kun er cirka 2 sæsoner, han har spillet med. Men Virgil van Dijk, han er nok bare en af de bedste forsvarsspillere of all time. Og det går han nok ned i historiebøgerne som at være. Så det er lidt svært ikke at vælge ham, fordi hvem skulle det ellers lige være her? Fordi Rio Ferdinand føler jeg, at han... Han gik ligesom på pension for tidligt. Evra er et rigtig godt call på venstrebacken at sætte ind. Det ville næsten lige før det jeg ville gøre også. Marcos Alonso igen, han var god en sæson. Det er ikke nok. Azpilicueta har været med i mange år, og han fortjener også et shout, men jeg synes ikke, det er godt nok. Trent er for få sæsoner igen. Leighton Baines synes jeg overhovedet ikke kan komme i tale. Det kan gælde cliché heller ikke. Så det ligger nok mellem en Patrice Evra. Branislav Ivanovic er et rigtig, rigtig godt bud, synes jeg også. Også igen, fordi han har været med, lige siden starten af årtid, og skiftede kun væk for et par år siden, hvor han også præsterede på det højeste niveau. Kolarov kan ikke komme på tale, kan David Luiz heller ikke. Heller ikke James Milner, heller ikke Morgan. Robertson ligger deroppe, helt klart, men igen har problemet. Det er kun et par sæsoner. Så er der en Vertonghen, som fortjener et shout, det synes jeg helt sikkert. Nemanja Vidic gør også. Zabaleta har også været en god spiller, og Kyle Walker er også en rigtig god spiller. Men for mig føler jeg, det der vil være det bedste at gøre, det er at sætte Virgil van Dijk ind på højre, eller ja, jeg sætter ham bare ind som højre bak, whatever. Og så har vi altså Patrice Evra, som jeg har været stor fan af, stor beundrer i rigtig mange år, Evra, selvom han har været for en rival. Og igen, van Dijk, han er bare så god, at det vil føles forkert ikke at sende ham ind. Specielt nu ved jeg godt, at han går nok hen og vinder Premier League, men det gør han først i 2020, så det tæller ikke rigtig som om han vandt i det her årti, men det føler jeg godt, vi kan tage med, når den første halve sæson var en del af det her årti, og han går hen og vinder Premier League. Lad os bare være ærlige, der er ikke mere at snakke om der. Det er mine firebackskæde, så skal vi altså videre til min midtbane her, hvor vi kan vælge imellem, okay, here we go. Først og fremmest, så har vi Gareth Bale, Carrick, Coutinho, Silva, De Bruyne, Eriksen, Cesc Fabregas, Fernandinho, Steven Gerrard, Ryan Giggs, Hazard, Kante, Lampard, Riyad Mahrez, Mane, Milner, Özil, Pogba, Ramsey, Salah, Sanchez, Sterling og Yaya Touré. Jeg overskår, hvor mange angriber, der faktisk er med på midtbanen, fordi de sådan, måske har de spillet kant, og så er de sådan lidt talt med som en midtbanespiller. Jeg kan vide, om man så kan sætte sådan en som Eden Hazard som angriber. Det kan man faktisk godt. Okay, super mange af dem kan du sætte som angriber stadigvæk, så det er fint. Vi skal altså have valgt en midtbane her, og puha, det er ikke en nem opgave. Så lad os hoppe til det. Jeg føler, der er et par stykker. Jeg føler i hvert fald, der er en, der er 100% sikker, og så er der en til, hvor jeg føler, det vil næsten være kriminelt ikke at tage ham med også. Så lad os starte med de to. Det er altså N'Golo Kante vandt Premier League med fucking Leicester City, dude. Leicester City skifter til Chelsea sæsonen efter, vinder Premier League igen. 2 år i træk med 2 forskellige klubber. Altså, den mand, lige siden han kom til Leicester i 15-16 sæson, så har han været nok den bedste midtbanespiller i hele Premier League. Selvfølgelig, jeg ved godt, at der er forskellige, sådan, man kan også sige, at De Bruyne har været den bedste spiller i Premier League, midtbanespiller i Premier League, men han er mere en offensiv spiller, Kante er mere en defensiv spiller, så de er 2 forskellige roller, men Kante helt klart fortjener en plads for mig. Og apropos Kevin De Bruyne, så er han altså den anden spiller, vi skal have ind her, fordi De Bruyne, han er bare, altså, hver gang du ser ham spille, han er latterligt god. Han er sindssygt god, De Bruyne. Og hvor bliver jeg bare aldrig nogensinde tilfreds med, at vi skiller os af med den mand. Han er simpelthen så god. Jeg kan ikke komme over det. At vi skiller os af med ham, det er nok en af de største fejltagelser, vi nogensinde har lavet. Og den mand, han fortjener helt klart en plads på årtidets hold for mig i Premier League. Så har vi nogle flere spillere her. Gareth Bale føler jeg ikke har været god nok. Han havde
hvad var det, et par gode sæsoner måske for Spurs, og så skiftede han faktisk til Real Madrid, så Gareth Bale føler jeg ikke passer ind. Michael Carrick var aldrig sådan helt top niveau for mig, selvom jeg har stor respekt for ham, føler jeg, at han passer ind. Coutinho heller ikke, så det var været også igen nogle få gode sæsoner, og så skiftede han, så føler jeg, der skal mere til. David Silva er et virkelig, virkelig godt shout. David Silva kunne godt være en af dem. Christian Eriksen føler jeg heller ikke, fordi igen, ikke top klasse for mig. Fabregas er et godt bud, men spørgsmålet er igen også, om det er for få sæsoner, han spillede på toppen. Så det ved jeg heller ikke helt. Det var måske været et par sæsoner igen. Fernandinho, jeg føler lige pt. Er nok de to største. David Silva og Fernandinho. Og så selvfølgelig, vi må heller ikke glemme Steven Gerrard. Alene på grund af det legacy, han har. Altså, Steven Gerrard er blandt nogle af de største spillere of all time. Du kan slet ikke diskutere det. Ryan Giggs har slet ikke spillet nok sæsoner. Hazard, nu vil jeg ikke spørge alt for meget, men jeg har nok tænkt mig at bruge ham på en anden plads. Ja, Lampard igen heller ikke nok sæsoner, selvom Lampard er min yndlingsspiller for all time, men okay, igen, se, der skulle jeg være meget, meget subjektiv, hvis jeg skulle smide Lampard på det hold her. Riyad Mahrez for mig heller ikke stort nok. Sadio Mané kunne måske godt, men så skulle det være som angriber. James Milner heller ikke. Mesut Özil, nej. Pogba, nej. Ramsey, nej. Salah, nej. Sanchez, nej. Sterling, nej. Yaya Touré, han har også været en god spiller. Jeg kan mærke, at den ligger lidt til at blive en City-spiller, det her. Og det skal være enten David Silva, eller Fernandinho, eller Yaya Touré, eller måske en Cesc Fabregas. Men det bliver David Silva. Jeg går med David Silva, fordi den alene den, hvad kan man, er vigtighed et ord, det ved jeg ikke. Men det, han bringer til City, det han har bragt til City igennem alle disse år, det er der ikke nogen, der kan komme i nærheden af nogensinde for mig. Præsteret på det absolut øverste niveau, sæson efter sæson efter sæson efter sæson, og han er kun blevet ældre og ældre og ældre. Sjovt nok, det bliver man, men you know what I mean. Jeg føler, at David Silva helt klart fortjener at komme på det hold her. Det skal også lige hurtigt understreges, at bare fordi jeg sætter de her tre spillere ind, så er det ikke, altså folk kan hurtigt til at blive sådan nærmest offended og sådan helt, ej, hvordan kunne du tage ham fra, og hvordan kunne du sige, at han er dårlig? Det er ikke fordi, at jeg siger, at spillere som jeg, Touré, Fabregas og Gerrard er dårlige spillere, tværtimod, men det er bare svært, når du kun skal vælge tre spillere, så der er ikke så meget at komme efter der. Anyways, vi skal have valgt tre angriber, og jeg føler, det er nærmest lige før, at det faktisk er den nemmeste for mig at sætte. Vi har altså Aguero, vi har Bale, Costa, Drogba, Firmino, Hazard, Kane, Lukaku, Mané, Wayne Rooney, Mohamed Salah, Sanchez, Sterling, Luis Suarez, Tevez, Van Persie og Jamie Vardy. Så lad os først og fremmest, lad os lige tage dem fra, som jeg ikke føler fortjener en plads. Det er Gareth Bale. Igen, samme hvad hedder det, grunden, som jeg kom med før. Diego Costa var god i de tre sæsoner, han var her. Men så var det også det. Jeg føler, at der er større spillere at vælge imellem. De der Drogba, igen, ikke nok sæsoner. Han var her to sæsoner i starten af årtiet her, og så var han der en enkelt sæson der i 14-15, hvor vi vandt ligaen. Men ja, der var han jo ikke særlig afgørende for os. Så ja, jeg føler ikke Drogba, selvom jeg elsker den mand. Føler ikke, han passer ind på det hold her. Det gør Firmino heller ikke, fordi igen, vi kigger på alt for få sæsoner. Eden Hazard kunne sagtens komme i snak, og det kunne Aguero også. Harry Kane sagtens komme i snak. Også Lukaku føler jeg ligger lige under. Måske han var sådan en dark horse til, men jeg føler ikke, han kommer helt derop over lige den streg, der afgør det. Sadio Mané er en fantastisk spiller, og han kunne helt sikkert godt, han kunne være et honorable mention i hvert fald, fordi jeg føler helt sikkert, at han ville være en plads værdig, om ikke andet. Wayne Rooney for få sæsoner, Salah igen, måske lidt for få sæsoner, og Sanchez føler jeg aldrig rigtig har ramt topniveauet. Han havde en god sæson for Arsenal, et par gode sæsoner for Arsenal, men det var aldrig rigtig noget specielt. Det samme gælder Sterling. Luis Suarez kunne helt sikkert fortjene en plads på holdet. Carlos Tevez føler jeg ikke kunne komme i snak. Van Persie mangler måske også lige igen, der han ligger lige under stregen, og det gør Jamie Vardy altså også. For mig er der i hvert fald to spillere først og fremmest, jeg føler, der skal være på ligegyldigt hvad, og hvis du ikke vil have de spillere på dit hold, så er du, ja, det ord vil jeg nærmest ikke bruge, så er du, puha, noget meget slemt i hvert fald. De to spillere, det er altså først og fremmest en Eden Hazard. Hvis vi smider ham ud på kanten der, så selvfølgelig op foran. Altså det kan jo ikke være andre end Sergio Aguero. Eden Hazard, nok den bedste spiller i Premier League i det her årti, i hvert fald. Klart top 3 bedste spillere. Jeg føler ikke engang, at jeg behøver at sidde og retfærdiggøre, at han skal være på det her hold her. Det føler jeg er en selvfølge i sig selv, og det føler jeg uden tvivl også, at Aguero er. Altså, Aguero, han er så vanvittigt god. Jeg gad så godt have set Aguero i Chelsea. Altså, han er nok
nok den spiller, jeg holder allermest af fra en, hvad kan man sige, en rival, om man vil sige, det er ikke en direkte rival på den måde, men jeg har så stor respekt for Aguero. Og det siger jeg altså som en Chelsea-fan. Aguero, han fucker os op hver eneste gang, vi møder City. Aguero, han er latterligt god mod os hver gang. Så jeg burde faktisk hade ham virkelig, men det gør jeg ikke, og det viser bare, hvor god han er. Og i den Hazard igen, ja, altså, der er ikke nogen grund til at spille tid på ham. En af de bedste spillere nogensinde i Premier League, og det kan ikke diskuteres. Så har vi altså den tredje plads her, og hvem skal det være? Den er svær. Jeg vil sige, den ligger mellem Luis Suarez, og så ligger den mellem Harry Kane, og er det næsten det? Er det næsten det? Måske en Sadio Mane, men I don't know. Hvis nu Sadio Mane havde præsteret sådan her i bare lige et år eller to mere, så ville han faktisk, så ville jeg næsten sige, at han faktisk kunne være der uden tvivl. Men jeg føler, hvem fanden skal man sætte ind her? Altså, det er jo nærmest ikke til at vide. Men skal jeg være helt ærlig? Jeg går med Harry Kane. Jeg går med Harry Kane, fordi han er bare mester Tottenham ham selv. Hvis ikke var for ham, hvem, altså, God knows, hvor Tottenham ville være henne lige nu uden ham. Har været rygtet væk til så mange klubber, alligevel bliver han i Tottenham, og alligevel sæson efter sæson efter sæson. Jeg kan huske, efter hans første sæson, var folk sådan, det er bare sådan one season wonder, I ved, han spiller en sæson, hvor han er god, og så er det faktisk bare det. Men my man, han har bare præsteret sæson efter sæson efter sæson. Og ja, jeg ved godt, den var lidt svær at vælge den sidste, men jeg føler, Harry Kane helt klart har retfærdiggjort sin plads på det her hold, om ikke andet. Nu er jeg færdig med holdet, og jeg kigger på det. Og jeg så tænker, er der noget, der skulle ændres? Og den er lidt svær. Fordi jeg føler egentlig, at jeg er ret tilfreds med generelt hele holdet. Både forsvaret, midtbanen og angrebet. Men måske, hvis jeg skulle ændre en spiller. Nu har jeg tænkt mig at gøre det, for det her det bliver mit hold. Hvis jeg skulle ændre en spiller, så skulle det nærmest være David De Gea ind i stedet for Cech. Fordi jo mere jeg tænker på det, så tænker jeg virkelig på, jamen Cech, ja, han spillede for os i de første, sådan, han spillede for os i 10-11, 11-12, 12-13, 13-14. Og så 14-15, hvor vi faktisk vinder Premier League for første gang igen. Nu kan jeg ikke huske, om vi nåede at vinde i det her årti her, men ellers i hvert fald 14-15 vinder vi den. Der gør vi det med Thibaut Courtois på mål. Det gør vi også i 16-17. Og der var Cech alligevel skiftet til Arsenal. Så ja, fortjener han sin plads her? Det synes jeg, han gør. Men jeg føler også, at det er helt klart, at jeg vil i hvert fald sige, hvis du sidder derude og føler, at David De Gea skulle have en plads på holdet, så vil jeg ikke engang begynde at diskutere det med dig, fordi det føler jeg også, han har fortjent. Men vi går med det hold her. Vi confirmer holdet og sender det altså ind her. Det bliver mit hold, det bliver mit årtides hold i Premier League. Jeg kan også se, det blev en lille smule længere video det her. Jeg håber i hvert fald ikke, at det blev alt for langt, og det blev alt for langtrukken, og det bare blev kedeligt med mig, der sidder og snakkede om det ene og det andet. Det håber jeg i hvert fald ikke, I føler. Jeg håber, I synes, det var spændende. Og igen, hvis I er uenige, det er helt fair. Det er fuldstændig fair at være uenige her, men hvis I har lyst til at fortæl mig, at I er uenige, så gør det nu en, hvad kan man sige, igen, på en civiliseret måde, kan man oversætte det på den måde til dansk, gør det på en ordentlig måde, med en god tone, ikke noget sidde og skille ud og kalde muligt grimme ord, for det er magt, jeg faktisk overhovedet ikke sidder og læse på, og så gider jeg ikke engang høre jeres argument, hvis I starter ud med at skrive, hey Kraus, det er din fucking nar, nu skal du høre her, hvorfor du er så galt på den. Så har jeg engang, så gider magt, jeg engang læse det, så bare lad være. Igen, det var sådan, at det ser ud. Hvad vil I ændre? Lad mig endelig høre det ned i kommentarfeltet, og så lad os endelig have en god og ordentlig diskussion, uden hvor man sidder og skal, ja, sige om muligt lort om hinanden. Kan vi prøve, om vi kan det? Tak. Men for nu, så var det altså det for den her video her. Hvis jeg har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.